Det vi holder, som er sådan lidt en fast ting, det er det, der hedder Power Summit, hvor alle managers og så op efter, altså niveau for managers op efter bliver inviteret. Og der er vi 170 mennesker samlet cirka. Jamen det er jo sådan noget med, at vi nu er på landet, og den ro og naturen og vandet og alt det hele. Så ja, jeg tror meget, det er det, vi skal slå på. Det er det, vi kan her, frem for at være i en stor by. Hvis vi har muligheden for det, så vil det jo gøre det, fordi som jeg sagde før, så har vi jo, når vi for eksempel holder vores store pause om i Amsterdam, så er der måske 30 mennesker i Amsterdam, og de resten 140, dem flyver vi ind. Så det er jo perfekt, hvis vi kan være her. Det vil halvere vores omkostninger på fly i hvert fald. Plus det er også billigere at være her, rent hotelmæssigt, end det er at være i de store byer. Jeg tror ikke, at økonomien, hvad det koster, og at få en til at hjælpe egentlig, er det afgørende. Det vil mere være, at man ved, at det kører, og at man ved, at folk skal hentes på 4 forskellige tidspunkter i lufthavnen. Altså de ting vil være mere vigtige, at man ligesom har en tidsplan, der holder. Vi er jo altid bag med tid.